Første præmien hedder Get and Give, og jeg synes, det er en rigtig god idé, fordi den arbejder med, at man har drivhuse inde i byen, og det har vi sådan set ikke rigtig i dag. Og så kobler man det op på, at det er et større kommunalt system, hvor man indsamler det organiske affald for de forskellige familier. Man giver affalden til nogle folk, som organiserer det, gerne frivilligt, sådan som jeg ser det, at de så bruger det til at lave noget madproduktion i byen. Og så kan forskellige borgere, når de kommer ned med deres affald, få tre gulerødder tilbage eller noget i den retning. Når det handler om affald og genbrug, så er det sociale aspekt og det kulturelle aspekt helt vildt vigtigt. Og det er derfor, jeg synes, projektet Give and Get er rigtig, rigtig godt, fordi det er noget, der foregår i nærmiljøet, og det involverer en masse mennesker potentielt. Og så giver det er måske mere pædagogisk, end det er virkningsfuldt, men det giver en masse mennesker, børn og gamle, en forståelse for, at det er nødvendigt, at ting genbruges. Et spændende projekt, der har mulighed for at brede sig ud og måske fordre en samfundsændring eller en ændring i samfundsholdningen. Og så samtidig med, at det kan blive noget konkret med især det grønne affald, der så kan blive genanvendt ude i de drivhus, som løsningen fremviser. Det er i hvert fald under alle omstændigheder sympatisk med nogle drivhuse, hvor man kan lave nogle grøntsager, og det er noget med ikke at køre langt væk og hente og bringe osv. Og det samtidig giver en dejlig økologi i byen med børn og unge og ældre og alle mulige, der kan få tid til at få grønt under fingrene.